har vi kampen her. Det er Vesterbros første kamp, men London har allerede været på banen og spillet mod det stærke hold Duisburg Ducks fra Tyskland, hvor bagud 4-1, men kom stærkt tilbage og udlignede til 5-5 i slutningen af kampen. Fik du set noget af den første kamp der? Ja, det gjorde jeg. Jeg synes, at man kunne se på tyskerne, da de var foran både 4-1 og 5-2, at den kører vi hjem. Men imponerende godt arbejde af englænderne, og et lidt usikkerhed at spore, synes jeg, hos tyskernes målmand. Lidt overraskende. Men jeg glæder mig faktisk til at se Tanner i målet igen, for jeg nåede ikke at se så meget af det. Han plejer at være garant for en masse gode redninger. Og det er jo James Tanner, der står på mål fra London. Og det hele taget er det Tanner-brødrene, der er grundstammen på holdet. Vi har James Tanner på mål, og så har vi Paul Tanner og Mick Tanner. Så det er en familie, der kan spille skaterhockey. Og så har vi jo Vesterbro. Det er jo de forsvarende europamester. De vandt titlen sidste år og stiller op her. Hvad kan vi sige om Vesterbro, der kendetegner dem? Ja, men de er super godt hold. Super, super turneringshold, det hvilket de også beviste sidste år ved at vinde Rams. De vandt DM og sluttede så sæsonen af med at vinde Europacupen. Så man kan ikke tage fra dem, og man kan jo mene om spillestil af til, hvad man vil. Men skarpe og effektive og dygtige, det er de fandme. Så jeg glæder mig. Jeg synes, det er fedt. De har også nogle stærke. De har en fremragende kæde med Oliver og Robin og de to riderbakker med David og Mølle. Meget, meget rutine og fire dygtige drenge op i hovedet. Og det er jo netop dem, der starter inde på banen. Det er Oliver med nummer 11, der tager face-offen. Han er flankeret af nummer 2, Christian Hansen. Nummer 71, Robin Stilling. Og bagved ligger nummer 72, som er Jonas Litting og Jesper Hansen på mål. Og kampen er i gang. Og Oliver med bolden. Aflevering på tværs. Det er Christian Hansen, der er rundt om målet. Robin ligger tæt på mål. Der er mål. Sikken start. Og det var Robin med afslutningen. Christian med forarbejdet. 19 sekunder og 1-0 til Vesterbro. Man ser det, som det plejer. Et eller andet sted lidt ud af ingenting. Robin taber, eller Oliver taber sin stav for alligevel fiske bolden. Tvær aflevering. Ind. Bang. Skarphed. Som sædvanligt. Sådan. Så er vi i gang. Så har vi anden kæden på banen. Det er nummer 9. Det er den gode gamle rev, Thomas Søndergaard. Ej, øj! Kæmpe chance. Den var mere end 100%, hvis noget kan overhovedet være det. Tomt mål og alligevel afbrænder. Det var godt. Der var de heldige. Men Thomas Søndergaard, vi har Jesper Møllegaard, vi har David Pedersen, der er kaptajn, og Morten Vaes, nummer 17. Og det er anden kæden. Det er dem, der skal holde stand. De skal sikre sig, at London ikke får scoret. Godt bakspil her, David. Det var den frem og lægger den dybt, så vi kan få skiftet. Fornuftigt spil, Vesterbro. Øj, og stor chance! Ja, og så kommer Robin. Ej, han var faktisk udenom. Og der er Jarle! Men noget heldigt, at den bliver dømt. Jamen, han havde vel ikke stæven på? Nej, men den skal ikke have mere. Ja, hvem skal vi give målet her? Jeg tror, at Robin får fedtet den ind igen, må jeg om. Hold arbejde ude i hjørnet. Vi må nok afvente, hvad de siger over i... Ja. Det kom. Ja, det er som om, der skal konfereres. Men 2-0 efter 1-33, eller hvad har vi? Ja, 1-38, ja. Vi har skærmen hernede, så vi kan faktisk søge, men nu kom det lige efter scoringen. Men jeg synes, noget heldigt, den blev ramt. Helt skal der også til. Det er mere. Sådan er det. Helt skal der også til, ja. Fremragende start her, Vesterbro. Så 2-0. Ja, hvad skal London gøre nu? De skal stramme lidt op og sidde lidt tættere på deres mand. Det er bare svært, fordi der bliver skøjtet hurtigt. Og det er spilintelligens. Jeg tror faktisk, at målet bliver konfereret mellem dommerne, men godkendt. Dommer i den her kamp, Thomas Schlüter fra Tyskland og Sebastian Berger fra Schweiz. Og så er der face-off, og det er Robin, der allerede er på. Robin kan vel lige så godt gå efter hat-tricket. Oi. Fremragende starter Robin med 2 mål på under 2 minutter. God foretjekning her i Vesterbro. Arbejder aggressivt. Super godt. Sådan. Robin. Oliver er nede i hjørnet ved det. Aflevering nåede ikke ret frem, men Robin har stadigvæk. Og Jonas ned og rydder op. Ro på, Jonas. Til Christian Hansen. Og så er det Oliver velkendt. Garanteret dybt. Yes. Og jagter. Og han vælger at skifte. Vesterbro fornuftig op og stå godt i banen. Afslutning igen. God redning derinde af Tanner. Og så skal vi baglæns.
bakker lidt meget, synes jeg, der bliver givet god plads til afslutningen for London der. Lidt for meget plads, Jonas, eller Vaz bliver rundet ind på midten. Og Jesper får lavet en fornuftig blokering. Der skal lige ro over spillet, så vi kan få skiftet ud på kæderne. Der er kun to kæder på Vesterbro, så de skal bruge tiden fornuftigt. Hvis det skulle være nødvendigt, så har vi Anders Larsen, der er klædt om og sidder og på bænken. Oliver med face-offen vinder den til Robin. Robin ser, hvor Oliver ligger nede i hjørnet. Stærk i nærkampen, Robin. Men London får fat på bolden. Det er godt taget, Jesper. Der skal vi bare blive liggende stille. Men det er ikke et UEFA-hold fra London. Overhovedet ikke. Jeg synes også, at Vesterbro har en lille bitte smule tendens lige nu til at bakke lidt for meget på bakkerne og give dem lidt for meget plads ind i slottet til afslutning. Det må de godt lige komme lidt op, ligesom angriberne. Face-off. Det er Oliver, der tager face-offen. Og han vinder den. Sådan, Oliver. Frem af. Tager tempo på. Afslut. Han prøvede faktisk aflevering til Robin. Lille styring, desværre ikke. Ja. Og ned og komme på plads og få sit styrespil i gang. Vesterbro står godt og kommer godt op i farten med deres forwards og få lukket spillet ned. Oliver kaster bolden til Robin og lader den gå. Så er kampen på vej i en fase her, hvor roen skal genetableres. Så det bliver vigtigt, hvem der får den næste scoring. Jesper Møllegaard ud af zonen. Oliver får den. Han har Robin med. De er to mod to. Oliver slår. Det er frem. Robin kommer til afslutningen. Måske en lille udvisning der. Ja, Hoffen var godt ude at spærre. Og så er der ro på. Ja, 4,5 minutter spillet. Men altså, husk, London var bagud 4-1 mod Duisburg Ducks. Var fuldstændig solgt i kampen, men kom stærkt tilbage. Så de er ikke solgt på nogen måde. Der må ikke slappes af. Vesterbro skal fortsætte med at være direkte, stå fornuftigt i banen og få en masse afslutninger hældt ind på Tanner. Så skal det nok blive en rigtig, rigtig fornuftig kamp med et godt resultat. Første kæden kommer igen ind. Og godt dækket af ind i midtzonen. David Pedersen, der får en hurtig på bolden. Ja, der kunne have været udvisning. Det bliver Robin har en. Oliver ligger skråt bagud. Han kommer for langt ned i hjørnet til at lægge David Trammer hjem af. Sætter en fremragende takling. Nej, der bliver den udvisning. Der var ikke skyggen. Og han dømmer en tripping. Ren takling i mine øjne. Lige i brystkassen. Han ser bare ikke en skid, så lidt ærgerligt, at man nu skal spille undertal. Og de tre starter derinde er Christian Hansen, det er Robin og det er Oliver. Ja, som spiller undertalsspillet her. Sådan er det, når man kun har to kæder, så skal de både bruges. Og London tager timeout. Det var jo pænt af dem. Men det er også en gylden mulighed for dem for at komme ind i kampen. Bestemt, men man kan sige også, at Vesterbro får også lov at trække lidt luft, så er det velkommen. Tilkommen sikkert meget fornuftigt at lige få snakket og sat de diverse aftaler på plads. Men nøglen selvfølgelig holde sig fra boksen, hvis det er muligt, og jeg synes, det var en halvtøn udvisning, der blev disket op med her i PT. Døm blev den. Sådan er det. Så er der 2 minutters overtal, og i tiden 5:26. Og på det engelske hold nummer 3, det er Mick Tanner, han er kaptajnen, og nummer 77, det er Paul Tanner. Det er dem, vi skal holde øje med her. Igen vinder Oliver face-offen. Vesterbro er i boldbesiddelse. Christian har den. Skal han fortsætte? Ej, det er synd. Han er jo hurtig på skøjterne, Christian. En glimrende kontraspiller. Fornuftigt arbejder Christian Hansen. Vesterbro kommer, Oliver kommer højst op og har Robin med op og dækker højt. De dækker 2 mand højt, og Christian laver styrespillet ind i midten. Det giver mulighed for det hurtige afleveringer fra London, men det kræver jo også, at afleveringen ligger der. Og så er det faktisk mulighed for en kontra. Oliver har den til Robin,
Robin med skulderen. Og så ned ad lukken, Robin, ned ad lukken. Robin, Holger ligger faktisk fri inden for en mål. Det er så fantastisk, Robin. Og så er der mulighed. Så ned og stå, ned og stå, ned og stå i banen. Det er godt undertalsspil her. Vesterbro, der skaber den ene mulighed. Robin bytter her med Møllegaard, og Oliver bytter med Jonas. Snitting. Der er et minut tilbage på den engelske powerplay. Jonas ind og bruger sin fysik, fornuftigt. Og Christian er stadig på banen, har spillet under hele powerplayet her. Det ser også ud til Christian. Men Christian lægger sig på toppen nu. Så det er Mølle og Jonas, så vi, nu har vi to bakker inden, og Christian på toppen. Ned og dæk tværpasningerne af, de er meget vigtige på det her fremragende underlag. Og de er vant til det. De andre godt taget, Jesper, der. Sådan. Høj stav er dømt. Det giver mulighed for at skifte ud, og det giver friskud, og det giver bold på danske hænder, og 28 sekunder igen. Robin og Oliver er tilbage, og tager en tørn sammen med Møllegaard herinde. Så skal vi se, hvad vi gør med afleveringen. Robin går ned bag målet, Oliver cirkler rundt, så hvad skal Jesper gøre her? Nu ser jeg, Robin var faktisk en god bevægelse der, han kunne have fået modtaget afleveringen. Jeg tror, og der var lidt misforståelse på front. Det havde faktisk front. Været en god mulighed. Men man skal også udnytte, at man har så hurtige drenge, som man har. Og når Oliver først er i fart, så er han sgu svær at få fat i. Så er der 10 sekunder tilbage på powerplayet. Der var han kigger væk, og så afslutter han. Og så er ingen anden tilbage i kampen. Det er lige med en afslutning. Godt mål. Ja, det må man skulle sige. Det var lidt ærgerligt. Man kan, ja. Jeg tror, Jesper bliver fanget lidt af. Faktisk, han kigger væk. Og så et flot håndled op i kort hjørne. Det var det. Det må man ikke tage fra ham, selvom det var Oliver prøver sin velkendte. Ja, stod bolden frem, og så storm efter den. Stadig boldbesiddelse til Christian Hansen med en god afslutning. Ja, faktisk godt. Tanner blokerer. Sådan. Så er det 2-1, og Vesterbro fører, men London er med i kampen. Oliver med face-offen vinder den igen. Og så skal der afsluttes. Og så er der mulighed. Robin med afslutningen. Det er rigtigt, og så er der to muligheder. Og Oliver er fri. Nej. Jonas Schlissing med en kæmpe mulighed. Og så går det den anden vej. Og to mod to situation. God backchecking der, Oliver. Og bolden er på Robins hænder, der laver fornuftigt. Robin lægger til Oliver. Og muligt, Christian er med. Der afsluttes. Og så kryber. Ej, det er synd. Der er gode bevægelser her. Og så... De skal passe lidt på. Christian. Ej. Kom så. De står lidt i vejen for hinanden nogle gange. Pas lidt på, at det ikke bliver lidt for sat, så de fører stadigvæk. De har styr på kampen, Vesterbro, synes jeg. De skal holde sig til deres fornuftige spil. Godt øje. Robin hænger fast i banden, så det ud til over, at bare ikke slå. Han er fin igen. Christian muligheden. Masser af afslutninger. Må man sige. Rigtig fornuftigt. Thomas, den gamle velkendte tier, har i dagens anledning skiftet nummer til nummer 9. Med sin evige arbejdsgiver. Ja, han får ikke lov til at stoppe. Han bliver gravet op i mølposen, når der stævner. Jeg ved ikke, hvor han var fundet frem hen, men han er i hvert fald blevet støvet af, og så... Han går i! Så har Lonne udlignet godt. God afslutning fra Tanner, og Jesper er ikke med på den. Det er flot slagskud. Jesper er sgu prisgivet. Han sidder og fylder det, han skal, men... Der var et lille hul over skuldrene. Det var der. Det så Tanner. Så er de udlignet. Det giver ikke op, London. De er tilbage i kampen. Det står 2-2. Og vi har spillet 9-5. Men jeg synes bestemt ikke, der er nogen grund til at hænge med hovederne. Vesterbro har styr på det. Altså, de skal bare få lukket lidt mere af. Muligheder har de masser af. Arbejder de videre. Stenhård skal nok komme. Og selvfølgelig minimering fra. Nej. Og så Tanner igen. 33, så er englænderne foran. Lidt skræmmende skarphed, må man sige. Det er ikke, fordi de har afsluttet specielt meget, men de rammer fandme målet. Det er de. Ja, det skal jeg love for. Må være, man skal overveje en time-out fra Vesterbro side, synes jeg, Anders skal tænke på. Og måske lige få nogle aftaler på plads, måske justere en lille smule. Hvis jeg kunne få lov at vælge, havde jeg valgt Møllegaard og David, Robin og Oliver som min første femmer. De fire har vist så mange gange, hvor sindssygt dygtige de er sammen. Så har vi spillet 10 minutter, og det er med London foran 3-2 her i Vesterbros første kamp.
glimrende start på Vesterbro, førte 2-0 efter halvandet minut. Men nu er London altså foran. London afventer, varmer den lidt bag mål, og så bliver den bare lagt dybt. Så man skal først på bolden dernede og vinde sin nak. Godt, Jesper. Ja. En god redning af Jesper. Vi tænker vel lige nu, hvad skal de nu, Vesterbro? Altså, ja, når man får en god start, og så bliver hentet, så er der et eller andet, man har gjort forkert. Jamen, jeg ved sgu ikke rigtig... Eller skal de bare blive ved? Et eller andet synes jeg, at de skal fortsætte deres spil. De skal fortsætte deres angrebsspil, men de må godt... De skal stramme lidt op baglæns, hvor det virker lidt som om, fordi man fik så mange chancer i starten, ja. så kører man bare på og buser, i stedet for også at tænke lidt defensivt. Det må man sige, at de desværre har straffet en hel del. Ja. Men hvis man kender Vesterbro ret, så er der ingen grund til panik. Det er bare at køre på. De skal nok få deres muligheder, de skal nok få lavet nogle æsker. Så London begynder at blive mere afventende. De er jo foran. Nu synes de, at det er Vesterbro, der skal komme frem af banen. Ja, jeg er ikke meget for den spillestil. Jeg bryder mig ikke om, man stiller sig ned. Og nu lagde han den godt nok dybt, men det er David, der har den. Det er nogle fremragende træk. Lige ved på skub i ryggen. Hey, dommeren står og kigger på det, men lad det bare gå. Det er ikke helt det samme derhjemme. Vi er lidt vant til måske at få lidt mere tilkendt, når vi spiller i den hjemlige række, men hernede skal vi omstille os lidt, at de tillader noget mere fysisk spil, og nogle gange også over grænsen, synes jeg. Oj, Anders, eller er det så dommeren heller ikke? Det var Thomas. Thomas jagter ned og foretjekker stenhårdt på tannerne. Nej, det var ikke tanner. Hvad skal køre lidt mere på? Der må han godt være aggressiv. Det er en 1-1 situation, synes jeg. Møllegaard kæmper godt. Og Thomas kommer over. Nu har vi snakket om, at Vesterbro har to kæder, men London spiller jo også kun med to kæder. Det er jo egentlig to hold, som har det samme antal spillere til rådighed. Og så er der en 2-2 situation. Thomas jagter og skruer ud fra. Man mangler noget hjælp, han var nødt til at gøre det selv. Oj, fremragende tackling, Mølle, der. Vi har heldigvis ikke dømt noget. Skulle der heller ikke, men man ved sgu aldrig, desværre. Hvis det var en fair tackle, så var den jo i orden. Det var den i hvert fald, det synes jeg også, David var tidligere, da han kostede desværre 2 minutter alligevel. God tackling, Jesper Møllegaard, som er... Bum, stærk for at svine Emil. Ham flytter man altså ikke. Så er det face-offen igen. Man er nødt til at komme lidt mere op på deres spillere. Det... Nej. Godt taget Jesper der. Godt taget Jesper. Man er lidt... Der er lidt... Godt Jesper. Og igen Jesper. Han står godt i øjeblikket. Gode redninger. Men det er også ham, der skal levere varen. Fordi Vesterbro er under pres. Ja, de slipper altså lidt deres markeringer. Og det bliver taget lidt for mange skud op fra toppen af. Desværre. Hvis de kan lokke dem ud i siden og afslutte, så gør de det altså også lidt nemmere for Jesper, som lige nu har leveret to rigtig, rigtig gode redninger. Godt tidspunkt. Det ville være trist at komme yderligere bagud lige nu. Man er... Øj! Der er udvisning. Der er udvisning set. Langt om længe. En lidt grim albuetakling i hovedet på Oliver. Så der er der en udvisning. Og så... Øj! Den var lagt godt lagt op til David. Vesterbro langt af. Øj, og Robin rammer overliggeren. Satans. Så er vi tilbage igen med Vesterbro her. Boldsikre, hurtige afleveringer, afslutninger. Og det begynder så mere fornuftigt ud. Det synes jeg. Og vi har 54 sekunder inden her pause. Så jeg vil sige, når vi er færdige i dag, så giver jeg en kold øl, hvis ikke Vesterbro scorer. De har nu toppet med... Er det en kold øl, hvis det ikke scorer inden pause? Ja, det er det. Det er jeg sikker på, de gør. Så stoler vi på dig, Olle. Så enten har vi målet, eller også har vi en kold fadøl. Det er jo en win-win situation. Ja, det er jo det. Oliver, det er synd. Og god aflevering bagud. Christian nede i hjørnet. Vi har Robin. Et andet hjørne. Bolden er ud af zonen. Ja, det var lidt ked af, at de fik lov at lette den væk nu. Så David bygger op. 30 sekunder, træk ind af Oliver. Masser af plads. God aflevering. Christian kunne godt have styret den ind.
Og nu får de en 2-1 situation. Altså 2-1, og det er Oliver, der skal tilbage. Og vi kommer lidt i den. Godt, den ikke bliver til noget, den aflevering der. 18 sekunder, så er det sidste mulighed for Vesterbro. 14 sekunder. Ja, så tager så David. David lægger an til skuddet. David udefra. Christian ned i hjørnet. Det kunne desværre godt ligne, jeg kommer til at skylde ind. Og så får vi moden med afslutningen. David kommer til afslutningen, og jeg glæder mig til den kolde faldet, Olle. Ja, det må... det var fandme også tæt på. Hvis ikke de havde tabt ned i hjørnet, så er jeg sgu sikker på, at der havde været kasse. Men afslutninger var der i hvert fald. Det var der, så vi kan nyde en kold øl senere. Det kan vi, ja. 1-0-7 tilbage på powerplayet. Og en udligning vil klæde kampen. Jeg holder mig fra ved flere bajere inden for det her powerplay. Du er altid velkommen, Olle. Det tænker jeg nok. Det tænker jeg nok. Så er kampen i gang her i anden periode. Og Vesterbro er i boldbesiddelse. Og Oliver har den ude på højre kanten. God tid. Får bolden til at rulle lidt her. Og i Robin. Men afløbende Vesterbro får bolden og igen. Og så skal der trækkes ind her. Ned i hjørnet. Så er der god plads. Så er der god plads. Og ind. Robin bliver lukket ind. Christian har den. Christian har ro på. Fornuftigt spil. Godt samle bolden op her. 40 sekunder på powerplayet. Robin. Sværs med afløbende. Hopper lidt. Oliver ned. Ind foran målet af Robin nu her. Oliver cirkler rundt. Og så skal den på tværs over til Christian. Ja. Jeg godt kunne tænke mig afslutte først. Ej! Og der bliver dømt offside i målfeltet. Det må næsten være. Ja, det er jo lidt dumt. Det giver et friskud til det engelske hold. Og der er 27 sekunder på afbladet. Det er Møllegaard, det er Christian Hansen, og det er Oliver og Robin, der stadig er på banen. Så de tilbage til målmanden. De tager jo tiden lidt, jo. Lidt frækt glade. Ja, det var lidt frækt. Nu skal man bare på, at man ikke oversat sig her. Ja. Og så god takling fra Mølle. Og Vesterborg boldbesiddelse, så er der til Oliver. Og lidt Oliver, fornuftigt. Og så er der for afslutning, Oliver. Øj! Men forbi målet. Der er de sidste 7 sekunder her. Oliver ned og hente bolden over til... Han holder den ind til Jesper Møllegaard. Ja. Så går til, at Møllegaard får en afslutning. Han spiller ned til Christian Hansen. Ja. Der er ikke rigtig plads inden for en mål. Nej, og det... det er godt, han ikke ser op. Englænderen, der var... på vej i et skift her, og faktisk var der en fri englænder klar. Men det er rigtigt, de søger den tværpasning, og den lukker de altså meget godt af, englænderne. Gør det. Og der kommer ikke rigtig skudmuligheder udefra. Der var nogle enkelte forsøg, men de prøver at gå meget efter afleveringen ind til manden på den måde. Ja. David er fornuftig spiller, David Pettersson her. Bruger også sin store rutine. Du tidligere har haft stor erfaring på eliteplan i Rødovre Ishockey blandt andet, sammen med Møllegaard. Ja, Rødovre Ishockey har jo været leveringsdygtig i mange gode spillere. Ja, Robin har også spillet der jo, og ja, Vikings har også et par stykker på holdkortet. Lidt kedelig spillestil for englænderen, står afventer bag mål. Møllegaard med godt drive, god fart han har der, Jesper Møllegaard. Åh, desværre. Og bolden ud af banen. Face-off i London's zone, ja. Oliver, der tager face-offen. Jonas Schlitting står på bag ham. Christian Hansen på den anden top, og... Robin klar til at fiske op. Den vinder Oliver den der. Det er godt. Så skal der fornuftigt og ned. Det er rigtigt, der skal den tvær. Lidt mere held. Ved at komme frem til Christian Hansen. Den lever stadigvæk. Christian Hansen går i hjørnet. Først på den. Dejlig aggressiv, dejlig skøjtespiller. Fornuftig afdagen på tværs her. Det var en god afslutning og godt spil. Ja, desværre en god redning for Tanner. Vi er stadigvæk. De holder stadig presse. Oliver på bolden her. Holder i den, holder fornuftigt i den. Og så går han indenom, så skal han. God aflevering derovre, men prøver skøjten til Jonas, der ikke lige fik placeret sig rigtigt. Og så står de to Vesterbro-spillere ved siden af hinanden nu. Men Jonas laver sit arbejde. Kommer fornuftigt først på en god aflevering. Den hopper lige over Robben Stav her. Oliver kommer. Afslutter Oliver. Ja, men det bliver en spidsvinkel. Det bliver en spidsvinkel der. God aflevering, godt oplevering. Og så Jonas, der skal sparke. Der på
Ja, han er altså hugget ned inden foran mål der, Robin. Ja, men som bak må man gerne afslutte. Bestemt, men jeg sad og kiggede på den udvisning, der ikke blev fløjtet. Ja. Men dommerne har åbenbart ikke rigtig pudset brillerne den her. Nej, det... Åh, det er sådan en fræk baghånd der. Ja. Godt tempo. Vesterbro er inde i kampen. Det er godt Møllegård her. Så skal vi bare lige have nogle kvalificerede afslutninger. Åh, ja, lidt farligt. Han... Ah, det er fint, han fejl i her. Ej, han mister skæret, skulle jeg til at sige. Det er godt nok ikke en til. Ej. Den er farlig, David. Det var en dum afslutning der. Godt ryddet op her. Der viser Jesper sin fremragende fysik. Så er David nede i hjørnet. Boldbesiddelse. Aflevering. Aflevering. Thomas. Hold lige den, Thomas. God pasning! Ej, nej! Lad os få fri, men Tanner er altså ikke nem at passere. Han har i mange, mange år vist, og ualmindeligt dygtig en hockeyspiller han er, og dygtig målmand. Det er jo ikke, fordi egentlig London har så fremragende en bredde, men de har nogle dygtige spillere. Og et klogt hold. Ja, det er, ja, det er det. Men de har også spillet meget på Tanner, at han, ja, ja, han simpelthen lukker af. Jesper har den her. Lægger dybt her. Det virker som om Vesterbro lige skal finde sig selv igen efter et rigtig, rigtig godt pres. Og man lige mangler lidt luft. Jonas Dittingen har den. Christian Hansen bag mål. Fornuftigt ned. Sætter manden af. Så er der fri. Robin var helt fri ned foran den anden af målet her. Og han falder der. Robin. Og godt. Så er den. Robin går lige ned og spiller fornuftigt. Den bliver lagt dybt. Oliver tramper ned. Ned i hjørnet. Henter den. Ja, får fat i den der. Ja, får den dækket med kroppen. Fornuftigt her. Så er lidt dybt på passerplakering. Der er spillet 5-0-5, og den tiden er jo løbende, så det gælder om at komme ind og få stillet op i en fans fart, så tiden ikke går. Vaz tager face-offen, han vinder den. Ah, får den desværre for langt forbi David. David tramper ned med Tanner hængende på ryggen. Og David, David kommer først, David tramper igennem. Bare køre, så bare køre videre. Så skal du afslutte, David. Oh, god aflevering ellers. Og det er en god bevægelse, Thomas. Ja, det er så fornuftigt ud. Ja, og så prøver det, men hvor er Vaz? Han prøver at lægge ned med den korteste. Jamen, den går ikke på Tanner. Den lever, den går ikke på Tanner. Så skal man altså, der skal mere til. Men tanken må jo gå på Thomas' side. Jeg synes, det var nogle fornuftige træk. Han går ind i forreste. Han får faktisk også en retur ud af det. Så, Måske hvis han prøver at løfte den op, når han kommer ind. For Tanner er hurtigt med skinneren, ja, der. Men holder sig nede på jorden. Vaz igen med face-offen her fra anden kæde. Meget store bevægelser, der kommer ud af, når han vinder face-offen der. Det må man sige. Møllegård nede bagimod. Holder lille ro på den her. Den bliver lagt dybt. Thomas jagter. Så er der mulighed for tiden. Blokeret, og bolden er ude at spille, og tiden... Tiden kører jo bare. 6-15 er vi oppe på. Kunne de faktisk egentlig godt stoppe, når... Ah, det var det. Det gør man ikke. Dommeren kan altid stoppe tiden. Det er jo bare at vise tegnet. Holder med face-offen. Så er der mulighed, så er Robin fri. Oh. I fræk afslutning. Han får reddet kroppen og kommer til en afslutning. Oliver arbejder hårdt her, dybt. Robin tager over ind på midten. Han skal op og lukke det skud af. Ja, det skal han. Og Jesper er fint ude med staven og styrer bolden. Så er det Christian, der er Christian plads. Har den. Han skal lægge den dybt, dyb. Lægge den på kassen. Tror han ligger ind på. Nu skal man stadigvæk overdække skuden af. Det er godt, Jesper. Så. Den er så farlig, Jonas. Den er farlig, Jonas. Så skal de gerne lige vinde den der bold der. Lidt skidt spillende i egen zone. Ja, han er ikke rigtig ud af zonen. Han er først på bolden, Jonas, men afleveringerne, de kommer ikke rigtig frem. En lille bitte smule stresset, virker han. Men okay, man har også to angriber, der kan vende på en tallerken, og der er klar at få afleveringen, så det skal gå lidt stærkt. Face over, jeg har Thomas, der face over. Han bliver vist væk. David går ind og overtager. Ja, ude er stoppet, så det er fair nok. Læg nu den bold. Ja. For nu, David vinder face-offen. Ja, han er stærk, David. Tilbage til Møllegård. Vaz. Og Thomas går højt. Thomas, ja, stiller sig på mål. Det virker lidt.
Vi skal prøve at finde et spil, Vesterbro her. London bruger mest tiden på at få spillet stykker. God tak ind i det der. Mulighed. Og det er sådan en afslutning, men han kunne faktisk være gået selv der. Der var meget godt plads i slottet. Ja. Men jeg tror, han vælger den egentlig at få afslutning for, for at få nogle skud ind på målmanden i stedet for alt det dribleri. Så er det godt, der bliver skiftet. Oliver kommer ind og afløser, og det er Vaz, han afløser. Det er godt arbejde her. Så er David fri. David fri med mulighed. Og så, to omgange. Nej. Thomas godt ind foran målet. Han kaldte på den, og han fik den. Nu begynder englænderne at spille lidt. Det er godt. Brut Møllegaard, der kommer. Og bolden ud af zonen. Godt offret. Ej, stor chance til Thomas. Meget stor chance, må jeg sige. Den skal altså opad, at Tanner har altså dækket sit mål i butterfly-stilling, så skal der være æske, så skal den altså op og hænge omkring ørerne på ham. Men jeg kunne nu... Uret bliver stoppet. Vi er på vej mod de 7 minutter. Jeg kunne godt tænke mig... Og der bliver taget time-out fra London. Selvom han jo ikke laver om Anders, så kunne jeg altså godt tænke mig, at han lige byttede de to bakpar der. Lod sin anden kæde køre fuldstændig til nul. Ind og rydde op, lægge den dybt hver gang. Og så fik de to spillende bakker, Møllegaard og David ind bag Oliver og Robin. Det tror jeg kunne give noget meget mere pondus, og ville give de flere strenge at spille på. Jeg tror altså, at de ville kunne få mere ud af det. I stedet for, at de skal jage den hele tiden. Englænderne er blevet meget gode til at stille sig afventende, tage imod den og... Meget få udvisninger i den her kamp. Der har faktisk kun været to på London og en på Vesterbro, så muligheden for at få et powerplay og score der har været meget begrænset. Men ellers en udmærket dommerlinje faktisk. Selvfølgelig mener man altid, der kan laves lidt op, men... Så nu har vi friskud, det er Robin, og vi har Oliver bag målet. Og Oliver går venstre om målet, hvis jeg kender ham ret. Nej. Afslutningen der for Oliver. Han kunne faktisk også godt have afleveret til Robin, der havde trukket sig fri. Det kunne han godt. Slitsing ned og hente bolden, lægger den fornuftigt bag i til... Oliver sætter den over til Robin. Robin. Og englænderne går ned, og vi kan høre den engelske træner står og råber patience. Ja. Ind i hovedet, tålmodighed vil han gerne have. Det er også meget tålmodigt spillende engelsk hold. Det vil jeg give dig ret i, Erik. Lidt for tålmodigt til min smag. Ja. Og Robin jagter bag mål, det skal man helst ikke. Nej, det ser jeg ikke, når man bliver sat. Og så er der kontraangreb, så skal... Så har Oliver bolden, men Robin meget tæt på ham. Oliver med skuddet. Det virker sgu som om, at faktisk banen ikke er helt tør. Jeg så, at Oliver trådte skøjten glæde en lille smule. Ja, skøjtenløb, han kom til at få der. Det er fornuftig slitting, der låser spilleren af. Ja, for det er og så kommer han ned med en god hård takling. Så er der mulighed for Vaz at sætte tempo og trække ind i banen her. Bevæg dig fortsat. Den ene ender, der offer sig og når bolden, så skal Christian med hjem. Situation her. Og det ellers er der faktisk mulighed. Stor engelsk chance til Tanner. Han har allerede lavet to mål, og det er sgu rigeligt for ham. Overplaceret til skud. Så er der to en mulighed. Situation. Vaz har med kald på den. Jeg tror ikke rigtig, han får sendt budskabet. Og så er der en. Og så er der en ender, der fri. Og han scorer. Han kommer meget tæt på Jesper. Og så er de foran. Ja, det var lidt noget lort. Han... Faktisk meget flot træk. Han trækker den ned, og så får han Jesper til at sætte sig og et lille hurtigt svæb op i hjørnet. Men lidt ærgerligt efter, at man lige har haft en 2-1-situation. Man ikke får clearet ordentligt. Vi er inde i tiden siden 37 endda, så vi er langt hen i kampen, og Vesterbro er bagud 4-2 efter at have ført 2-0. Og det kan jo ikke være rigtigt, at man skal spille en kamp, hvor man kun scorer to mål inden for det første halvandet minut, og ikke kommer til flere. Jeg vil sige, det man vinder nok ikke i hvert fald. Der skal altså lidt mere mulighed til Oliver for at fatte bolden. Ja, trækker velkendt ind i midten. Der vil komme afslutning, men den ligger... afslutning, men Tanner var med. Tanner har desværre frit udsyn, og så han sgu ikke helt nemmere at få den forbi. Så tror jeg, at du har fået noget, du ønsker dig for det. Nu har vi Robin og Oliver, sekunderet af David og Jesper. Ja, tak. Jeg tror, at dit budskab er noget fremover det. Jeg ved ikke, om det er fordi min entusiasme. Sådan! Sådan der, ja! Sådan, udnytter det. Jeg ved ikke. Det er afslutning. Det er muligt, jeg skal stille mig over i Vesterbro-boks, i stedet for at give min desinger. Og der var allerede resultat over det. Ja, tak. Ja, tak. Sådan. Er mere af det? 3-4. Christian Hansen har lige her hurtigt skiftet ud med David, så vi er tilbage lidt i den gamle konstellation.
dog stadig med Møllergaard inden her. Oh, det skal være, vi overspillet. Det er rigtig, rigtig godt offeret der. Fornuftigt. For ellers man... var der en 2-1 der. Ja. Men Vesterbro er med i kampen igen. Vi fik det mål, vi efterlyste, og de er tilbage 3-4. Der er 3 minutter tilbage her. Tiden er stadig løbende, så det gælder altså om nu ind og stille op. Med face-offen, den vinder han, men bolden tilbage i Vesterbros zone. Christian rundt om målet, sætter tempo. Og far, der skal han aflevere den. Ja, han er ja, og så får vi en 3-2 situation. Og så afslut. Nej, god afslutning. Igen, hold i den. Godt arbejde, Christian Hansen. Så får vi en... Og man tækker skud i dag, det er godt. David stiller sig fornuftigt. Og så får vi en 3-2 situation igen. Bruno tiden fornuftigt. Han tager afslutningen. Det var måske ikke helt fornuftigt situationen. Og nu er der en 2-1 situation den anden vej. Nu skal der arbejdes hjemme af på de skøjter. Og så er englænderne. Ej, og der er ikke mål. Den bliver, en fantastisk frækt afslutning. Må man sige, men... Og så er der kontraangreb. Ej! Og Christian med afslutningen, men bare på skinnerne af Tanner. Nu skal David til. Godt, David Pedersen her. Får lige staven på. Og vi er på vej ind i de sidste 2 minutter. Nu appellerer englænderne, de brokker sig lidt for en udvisning. Der er David. En englænderspiller, der ligger, bliver liggende. Robin. Der er muligheder her. Ja! Sådan! Udligning. Robin med hans tredje mål. Fremragende her. David med forarbejdet. Og vi er med. Englænderne appellerer for en udvisning. Ja. Jeg ved sgu ikke, hvad... Men den fortjener de ikke. Overhovedet ikke. Han giver ham en lille skub, og det må man altså godt, at han så flyver ind i det. Og så har Vesterbro vist evnen til at komme tilbage. Udligning til 4-4. Jeg ved ikke, om du er blevet mærke i, hvilke 4 spillere der er over banen, ikke ved 4-4-målet. Ja. Så vidt jeg kan se, er det også dem, der nok er lagt op til at spille størstedelen af de sidste 2 minutter her. Men der skal jo toppes, og det er nu. Og skadet spiller. Målet er anerkendt. Det giver også mulighed for at få det ro over kæden her. Der er ingen tvivl om, at London her lige p.t. Er nede i sækken. Ej, sækken er de selvfølgelig ikke. Den står 4-4, men de har lige haft kamp med deres hulehånd. Stået og fedtet den af bag målet og lagt den dybt. Og nu står den 4-4. Det er sådan, vi kan lige se det. Ja. Så bliver man straffet for at være kedelig. Så, vi har jo foreløbig haft 4 kampe, og første kamp ender 5-5. Så er der jo Vikings, der vinder stort, men den kamp kunne jo ikke endnu gjort. Så har vi jo en kamp, der ender 5-5, og en kamp, der ender 3-3. Og nu står det 4-4. Det ser sgu sjovt. Det er spændende ud. Der bliver i hvert fald en enkelt sejr, der bliver ret så afgørende. Også for morgensdagens kampe, at hvis alle hold har point med over, så er der i den grad noget at spille om, i stedet for, hvis der er en, der kommer over med 0. Vi klapper lige med. Vi klapper lige med her. Og han ser rimelig skadet ud. Men jeg vil sige, det lille puff, David giver ham, han falder altså uheldigt bare ind i banden. Der var ikke, sgu ikke på noget måde nogen overhovedet takling eller noget, der havde berettiget til en udvisning. Så det var godt set af dommerne, og selvfølgelig rigtig ærgerligt for den engelske spiller. Og uden den indsats, som David lavede nede i hjørnet, så har det jo ikke været en udligning, for David tager den ned fra hjørnet, bringer den op på modstanderens banehalvdel, ser Robin, og Robin afslutter. Så stor kredit til David her. Må man sige, Robin kender, han kender de hjørner der, hvor han er god til at nærmest klister den bold op i. Og 3 mål af Robin, det er jo fantastisk. Det er sammen det, men det er jo rart, når hvis ikke det er Oliver, der laver de 3, så er det jo rart at kædekammeraten bare op med i stedet for. Første firen er på is, hvad jeg vil sige. Ja. Og de får så meget spilletid, som vi overhovedet kan bære. Det er man også helt og sikkert nødt til. Og Vesterbro, de lugter blod nu. Møllegaard går ned og tager opstilling. David kommer ud på højre kanten med fart på. Trækker op. Spiller fornuftigt, kører den ud på kanten. Robin på tværs. Oi! Robin er fri. Oi! Kæmpe chance til Robin. Rigtig godt spillet her. Måske lidt nonchalant afsluttet af Robin. Men altså, Tanner også. Han fylder godt derinde. Han prøver at trække det i baghånden, nu skal de stille sig klogt. Nu står det. Det er jo ikke sympatisk, det de står og laver der. Det er jo fuldstændig, men det er efter reglerne. Men du kan desværre ikke gøre, man har været inde og tale om regelændringer, og jeg mener bestemt det her. Det er på tide, at vi får den regelændring, for det der ligner ingenting. Det synes jeg, de er ikke rigtig interesserede i at gå efter den sejr her, London ser ud til. Den kommer dybt nu, nu skal man lige tænke sig om. Vesterbro skal dreje, i hvert fald dreje på hovedet, så man får fat i en mand hver. Møllegaard skal over. Nu vil jeg bare fortsætte jagten, Oliver. Du skal fortsætte. Bliv ved at lade være træ...
målet ikke på plads. Og dem face-off. Så er der 55 sekunder igen, og en vigtig face-off. Et engelsk hold, som spiller meget, meget på deres egne præmisser. Kun ødelægge kampen og slå den i stykker. Og time-out her. Vesterbro venter, og så tager de time-outen, og nu skal der luft ind. Fornuftigt også. De har lige pt. Har de spillet de sidste 31, de fire gutter der. Så, og jeg vil også gerne gætte på, at de spiller de sidste 55. Ja. Så der er jo grænser, hvor langt fire spillere kan spille. Ja, selvom man nogle gange kunne godt forestille sig, at de har de fire drenge med damp. Der, altså, de er sgu nærmest utrættelige. Det samme gælder deres præstationer på landsholdet, hvor de fire også trækker store veksler. Der har vi jo EM på hjemmebane i Rødovre Stadionhal i slutningen af oktober. Det er noget at se frem til. Jeg glæder mig. Det bliver rigtig spændende. Vi kan jo umiddelbart nok stille et historisk bedste landshold, hvor nærmest og snakken går på, at hvis ikke man får guld, er det en skuffelse. Så hård vil jeg dog ikke være, da det er så utroligt. Men vi kan godt have ambitioner. Det synes jeg, vi skal. Altså, vi kan have de bedste med. Der er ikke nogen undskyldninger, og folk, der eventuelt ikke har økonomi. Og det, altså, det er bare at møde op. Arbejde stenhårdt. Tilbage til kampen. Lige præcis. Og det var London, der kommer i boldbesiddelse. Der er 45 sekunder. Nu har vi Vesterbro bolden. Forhold. Bag om målet. Robin vinder, men hvem skal han lægge den til? Og til Oliver. Og skud. Øj! God afslutning af Oliver. Tanner kan faktisk ikke se en skid. Ja. Det er lidt mere held forstand, han tager den der. Godt brudt op af David. Nu skal de passe på, at vi ikke kommer til at sælge her bagud. Fornuftigt arbejde. Og god takling af Robin stilling her. Så fortsætter Robin. Bag om målet. Stille og roligt, vi har 20 sekunder. Men det er nok til at vinde. Møllegaard laver alligevel fornuftigt, at lægger den op. Ja. Så skal du jagte på. Så skal vi have den, så skal vi altså vinde den der. Skal du han er alene, han er alene. Det der, Robin. Ud af zonen. Man godt måske ønske sig. Han har gjort. Robin har holdt op bag målet. Han har holdt i den. Så har han. Altså, og så skal han op på toppen. Bagud. Og så afslutningen. Oj! Tæt på. Men 4-4 ender det. En dramatisk kamp. Vesterbro hurtigt foran med to mål. I det første halvandet minut, bagud 4-2, men kommer tilbage igen. Ja, der er lidt at snakke om for dem derinde, fordi deres offensive kvalitet er der sgu ikke noget vejen med. Og hvis man et eller andet sted laver fire mål, måske 2x15, så jeg ved ikke, om man skal vinde, men man skal måske... De får et point, og det skal de selvfølgelig i kampens forløb være tilfredse med, men havde man været lidt mere kontreret, så kunne man godt have... Det er en kamp, jeg synes, den kunne de godt have vundet. Det synes jeg, det kunne, men hvis man ikke er et UEFA-hold og går videre med to point, har ikke tabt endnu, spillet to gange uafgjort. Og er man ikke på hele tiden, så er der altså modstanderne altså for dygtige til det kan lade sig gøre her. Men Erik, jeg vil takke ja, for den her gang. En ny spændende kamp, der ja, vinder. Nu skal mit eget hold, Copenhagen Vikings, på banen her mod værterne for Rosmerson, og det bliver spændende. Jeg forventer super, super hård modstand, og håber, vi kan leve op og i hvert fald minimum få så det er bare point. At ønske dig held og lykke i den næste kamp, og vi ses jo i baren. Det gør vi ikke. Jeg takker. Vi ses senere. Ja, det er godt.